Hej og velkommen til Damission.dk. Vi spiller noget Minecraft her, som I kan se. Vi har moddet det lidt, sådan, så vi har våben og sådan noget. Men seriøst, vi spiller Garry's Mod, og vi spiller Trouble in Terrorist Town, TTT. Og vi er fem personer, og vi har Jonas, oh my god, et vikse med, og så spiller vi ellers bare, som vi plejer. Der er en, der forræder, og en, der detektiv. Og så skal traderen bære sæde med at nakke de andre. Og detektiven skal finde ud af, hvem der ligesom er traderen, og så nakke den. Og dem, der er innocent, de skal undgå at dø, og så nakke ham, der er traderen, hvis de finder ud af det. Og man må så ikke bare gå rundt og skyde tilfældige personer. Fordi så er det ikke, man spiller. Okay, så jeg er detective, og jeg skal så finde ud af, hvem det ligesom er, der er den onde, ikke? Og Mathias, han er allerede smuttet væk. Men jeg tænker... Hvor Mathias er? God damn it. Oh shit. Oh, ja. Lalalalalalala. Fucking god start. God runde. Ja, ja. Okay. Det var mig, der var den. Woo! Nå, lad os gå i gang for... Ja. Nu tror vi vi fandt ud af, at det var der var den. Jeg er ikke sikker. Bare jeg har bygget ham. Men det er nogenlunde det gælder om for traderen. Det er at nakke dem alle sammen. Ja, men jeg spawner ud i lava. Så hun er blevet opdaget. Jonas, vil du ikke også lige sige hej? Hej. Hej. Det var da hyggeligt. Nå, men jeg spawner ud i lava. Jeg kommer i live om 15 sekunder. Ud i lava? Ja. Og så man kan så gå herind og teste, om personen er en trader eller ej. Men det kræver, at man har en guldblok. Og så kan traderen gøre en hel masse forskellige ting. Mappet. Hvad? Ja, og guldblokken gemt over mappet, sådan. Ja, detective. Det er ikke godt. Jihadaren, han er detective. Nå, fantastisk. Jeg er trader den her gang. Hvad så med? Åh, skyder også, hvis man er sammen. Kom så, skyder. Hej, Jan. Ikke skyder. Hvad så? Hvad så? Det værste er, at man kan ikke stole på nogen, bortset fra mig, jeg er detektiv. Ja. Selvom jeg lige sprang i luften før. Så meget af stolen. Ja, noget. Altså, jeg har et skilt, hvor der står detektiv, så elsk mig. Ja. Ja. Du har et skilt. Okay, lige nu er vi i gang med at lede efter guldblokken. Det er nogenlunde det eneste, man ligesom putte folk ind i den der. Ja. Som innocent. Og så vente på, at traderen beslutter sig at gå fuldstændig mark og rape folk. Ja. Til 4 i lort. Ja, ja. Fiii. Der var nogen, der kastede en granat. Ja. Hvem kaster granat? Don't know. Yeah. Jeg har stadig ikke min granat på mig. Jeg går med Andreas. Jeg har ikke nogen granat overhovedet. Nope. Der stemmer jeg for, at vi skyder Jonas. Det er måske Rasmus. Nej. Jeg har ikke haft, jeg har ikke samlet granat op. Ja, nej. Jeg stemmer for det, Jonas, der skyder. Jeg har ikke gjort noget. Skal vi skyde ham? Ja. Nej. Kom om, vi skyder ham. Ah. Det er Rasmus. Ja. Det er Christian, hvor er han? Okay. Han er over ved lyszonen. Vi tager ham. Okay. Nej. Der er en eller anden, der har mistet en liv. Kan jeg se? Jeg har mistet liv. Jeg har fuld liv. Hvordan hvorfor har du mistet liv, Jonas? Jeg faldt ned. Ja, det kan godt se, der er blod her. Sjøler kommer sig på sagen. Sjøler Mathias. Oh shit. Hvad så? Nej, jeg faldt bare ned i noget vand, fordi jeg er uprofessionel. Vand gør jeg ikke noget. Nej, det er stadig. Det er en pisse, der kommer op af. Big sagde, han er i nether. Eller Jonas er i nether. Der er en minecart oppe i luften. Det er min skyld. Kan guldblokken være i nether? Ja. Men jeg har tjekket. Nej, jeg har tjekket, okay. Vi mangler 4 diamond ores. Dag. Hej Rasmus. Med mindre trade, han gør det langsomt. Ja, det var rigtigt. Andreas, han render bare rundt og samler ting op. Jeps. Man skal ligesom hele tiden være bange for, at man bliver nakket af en eller anden. Der står en sniper oppe i tårn, eller... Andreas. Christian, det er dig, der kommer en sniper. Det er ikke mig. Det er mig, man sniper. Det er sniper i tårn. I skal også passe på Christian, han har en sniper. Nej, jeg er innocent. Altså, goddammit, jeg fandt noget. Jeg er innocent.
Og man må godt bande, hvis man gør noget dumt. Det er her, du skal sige no shit, Sherlock. No shit, Sherlock, Mathias. Han er lige bag dig. Der stod der ikke på dig, han. Nej, det gør du ikke. Mm-mm. Okay, så vi kan ikke finde guldblokken. Hvad hvis det er Andreas? Det kunne det være. Men det er, hvor er du henne? Jeg vil gerne være i nærheden af dig. Jeg er lige ved siden af dig. Nej. Jeg vil ikke være i nærheden af dig. Jamen, jeg er innocent. Hvis du skyder mig, kommer England til at savne mig. Mathias, hvis jeg var trader, så ville jeg have nakket nogen nu. Jeg har fundet guldblokken. Du har fundet guldblokken? Ja, ja, var, jeg kan godt se det. Så op til huset. Den var nede under vandet. Både Rasmus og Jonas er den. Jeg er ude at bade nu. Rasmus er der. Ja. Okay, op til huset. Vi skal over og testes. Goodie. Guldblokken er her. Som trader, der kan man købe en hel masse forskellige seje ting, der gør sådan noget, som man kan. Det er Christian, skyd om. Ej, jeg prøver bare at forklare ting. Hvad er det? Ja, hvad først? Ja. Altså, jeg behøver ikke. Jeg er jo detektiv, så jeg bliver herude. Okay. Ja, klikker du på... Okay. En med dig, Jonas. Rasmus, han er rød. Om man vidste, der er en. Hvad er det? En med dig! Jonas, han med dig. Husk, det er ikke ham. Ud og ind. Ind med dig igen. Jonas ind. Ind igen. Nej, Rasmus ind. Rasmus ind. Yes. Rolig nu, ikke? Jonas. Han er stadig rød. Han er stadig rød. Skal jeg prøve at gå ind? Ja, prøv nu. Jeg tror, det er Rasmus, måske. Jeg tror også, det er Rasmus. Ja. Det er Rasmus! Ja! Åh, var der nogen, der kom til skade? Udover Rasmus? Ja, jeg kom til skade, men jeg døde, ikke? Ja, godt. Jo, jeg havde ikke noget tid, hvor I var altid samlet på Bubis, og jeg havde ikke noget tidspunkt, jeg kunne nok nogen af jer. Jamen altså, du behøvede ikke at gå ind, da jeg sagde det til dig. Nej, det var jo, fordi jeg havde ikke regnet med, at jeg skulle ind igen. Jeg troede bare, I ville sige, nå, okay, så skal vi videre til næste. Nej. Men grunden til, at vi ikke skyder ham med det samme, det er fordi traderen kan gøre sådan, så den viser rød, når der er en, der går ind og ind, selvom han er innocent. Det er derfor, det her map, det er godt. Ja, så traderen har mange muligheder for ligesom at være ond. Ja, jeg spawner i lava. Hold da. Skal lige grave mig ud af Minecraft, så man skal lige mine sig ud. Minecraft med milliarder mods. Ja, det er super mod. Ja. Jeg har fundet guldblokken. Nice. Jo, for det. Jeg kommer op, mand. Vi går i gang med... Okay. Nå, det er det ikke. Jeg er detektiv. Jeg er indsendt igen. Jeg har aldrig nogensinde været detektiv, man. Come on. Sådan der. Det må da snart være på tide til, at det er Andreas, der er trader. Vil du gerne se mig gå ind i den? Jeg er klar. Så kan man lige gøre sådan der. Shit! Hvad fanden sker der? Skud glas. Andreas, gå ind i den. Jeg er inde i den. Ej, du er. Yes. Ude så? I huset. Jo, du er. Ind i huset, Mathias. Ej. Jo, ind i huset, Mathias. Ej. Han er detektiv. Han kan tvinge os til det, Mathias. Okay. Ind i huset. Hvad hedder den ting, man skal bruge for? Luk den for satan der. Christian! Hvad? Ind i huset. Jo. Og så klik på leveren. Leveren, ikke knappen. Leveren. På bordet. Hvad siger den? Den er grøn. Den er grøn. Fint. Andreas har ikke gjort noget. Ja. Luk mig ud, tak. Siger ind. Hey, fucking retarded. Jeg tror, det er Christian. Så skal der en anden ind. Rasmus ind. Okay. Vel, jeg lukker. Han er rød. Rasmus er rød. Ja, jeg er innocent. Den gang lyver jeg faktisk ikke. Jeg tror ikke, det har. Yes, tænk det nok. God damn. Du ramte mig engang. Nej! Jeg havde ikke at springe i luften. Vi overlevede. Du ramte mig, jeg døde engang. Jeg tænkte, jeg havde skadet. Vi overlevede. Jeg overlevede også. Jeg sprang ikke i luften. Yes! Yes! Yes. Oh, overlevede. Vi brænder traderens lige. Nej. Fucker. Vi skal have brændt trader i dag. Okay, så det er lige mindre godt. Vi brænder heksens lige. Burn the witch. Jo, dog. Okay, næste gang, så vinder jeg. Det kunne også være meget fedt, hvis ham, der var traderen, hver gang jeg slog ind i el, så uploadede han, tog han det der billede op ad en væg, sådan så her, viser han har været der. For eksempel det her. Ja, sådan. Så kigger han. Hvor de bare et par forskellige ting, ja. Så man kan regne ud den der. Det vil være så obvious, at altså, så ved alle, når jeg sætter min and op. Hey Christian, kig lige på væggen. Hej. Jeg er D. Hvor
Hvor? Hvad? Godt. I finder guldblokken til mig, det er nu. Jo, hvor det fugt. Find guldblokken. Find guldblokken nu. Kig på det her. Jeg kigger. Ellers. Jo, dog. Rasmus skriver at komme. Eller ikke komme, nej det er ikke komme. Det er en armstrof. Ja. Jeg prøver at regne ud, hvor fanden det er, den der spray-knap sidder. Ja, er det G? Ja. Jo, dog. Jeg hørte jo dig G. Jeg har fundet guldblokken. Okay, kom op. Jeg vil spørge. Christian! Nej! Hvad er det, der sker? Ah! No! Oh. Number one D! Pokkers! Jeg kan ramme Rasmus, han er så god til at hoppe rundt. Vi brænder hans lige. Vi er ikke også... Burn the witch! Rasmus! Ja, nej, Andreas hedder du. Giv mig en vikingbegravelse. Burn the witch! Rasmus, du ligger meget badass. Sådan der. Nå, bevægge. Burn the witch. Not giving a single fuck. Damn! Oha, det var 2 gange i 30, der failed. No! Jeg spawner lige ned i lava. Ja. Den her gang går det bedre. Jeg tror ikke, jeg bliver trader den her gang. Selvom det vil være sejt. Hvis det var for Andreas trader, også selv ikke er gået i gang. Ja, Andreas han er trader, bare skyd ham. Vi er ikke engang gået i gang endnu. Nu er jeg svaret, jeg er ikke trader. Oha, sniper. Den skal jeg så tage. Og jeg er innocent. Er det ikke TF? Okay. Jeg har fundet guldblokken. Hvem er fucking god, jeg trader igen. Igen? Har du været før? Nå ja, det har du. Hæftig fucking gav. Hæftig gav. Okay, der kommer Andreas med guldblokken der, så vi kan teste og se, hvem der er traderen. Jeps. Det fede er, at man kan ikke stole på nogen som helst. Altså, det er sådan... Vi kan stole på Jonas. Stole på Jonas. Ja, han er detektiv. Okay. Men ellers så er der er sådan 90% chance for Andreas, han er jeg traderen. Tror, jeg bliver ude ved Jonas. Er den ene med dig? Han er bare ond. Guys, kan I lige komme herind med mig og Andreas, fordi jeg tør ikke gå derind alene. Kom nu, Grønne, ind med os. Du er ikke alene, du er sammen med Andreas. Jonas, kom nu. Jeg er detektiv. Ja, kom over til testeren. Ind med dig, Grønne. Jeg skal lige have Mathias med. Nej, Rasmus er der, så tør jeg godt. Jeg tror, det er Mathias, der er. Stol på mig. Nej, jeg er grøn. Okay. jeg er grøn. Okay, så ja, du går ind. Det er enten Rasmus eller Andreas. Ind med dig, Mathias. Ind. Klikker på den, ja, klikker så på den. Det er ikke noget. En eller anden prøv at klikke på den. Har I sat i guldblokken i? Jeg kan i hvert fald ikke se den. Den er i. Kom nu, klik på den skide knap. Tryk i. Jeg trykker i. Rasmus, prøv at trykke i på den der. Luk døren. Så prøv. Jeg lukker døren. Jeg tror også, det er Rasmus. Ja, den der dør okay, må ikke være åben. Den der dør må ikke være åben. Guys. Med dig. Kom enten ind eller ud. Døren må ikke være åben. Skyd Mathias. Åh. Oh. Mathias, okay. Ryk dig. Mathias! Ja. Åh, den virker stadig ikke. Så prøv at åbne. Eller nej, luk døren nedunder. Nå ja, det er også en Andreas. Begge jerndøre skulle være lukket, stod der. Ja. Undskyld, jeg har åbnet. Sorry. Okay, Andreas er grøn. Hvad? Det er Rasmus. Why? Det ved jeg, det er. Mathias, ind med dig. Mathias, ind med dig. Det er Rasmus. Det er Mathias. Mathias, det er Mathias. Nå, det var det er Rasmus. Ja, det var Mathias igen. Nej, det kunne ikke være Jonas. Hørte til døb. Men det kunne faktisk godt være Christian. Jeg havde været. Nej, han var grøn. Ah, sorry. Jeg slog Mathias igen. Men jeg kan godt lide, at du fik også til at slå Mathias igen. Jeg stole overhovedet ikke på mig. Jeg synes, den der funktion med, at man kan få den til at sige rød, det synes jeg er den bedste funktion af mandel. Ja, den er fucking awesome. Ja, det var sådan med Mathias, vi behøver ikke tage en ekstra chance. Det er sådan, det er Mathias. Skum bare ikke. Men jeg er egentlig... Åh, jeg har fundet guldblokken. Den er spawnet nærmest på den. Åh, nice. Det var rødt. Jeg har fundet en pig, mand. Hvad? What? Hvad er det for en pig, mand? Ja. Oh my god. Jonas, vi er optaget. Det var slet ikke random, det der. Oha.
Jeg er D. Er du detective? Ja, jeg er D. Okay, det er enten Rasmus eller... Nej, det er ikke Rasmus. Det er enten Christian eller Jonas, skal der på. Okay, Rasmus. Så lad os gå ind. Nej, jo, det vil jeg da gerne. Hey, du skal ikke finde guldblokken, kom så. Go, go, go. Ja, jeg har fundet en. Okay, kom så. Vi skal op, blive testet. Ja, men det skal vi jo. Venter lige. Rasmus ind. Jeg venter lige på et test, før... Godt ind. Det er ikke mig. Ej, jeg ved ikke. Mathias, den har ikke blinket. Jeg har ikke aktiveret den. Mathias er grøn. Okay, ud med ham igen. Ja, Christian eller Jonas, gætter jeg på. Hvad med Andreas? Den Andreas er detective. Det er Christian eller Jonas? En med dig, Christian. Christian, en med dig. Du dør. Det var ultra fan. Og hvorfor døde han ikke one shot? Der var jo en grund til at du tøvede, så du skulle... Ja, ja. Jonas havde hoppet ind lige med det samme. Ja, Jonas, hvorfor hoppede du ikke ind? Andreas døde! Jeg spørger lige... hvis jeg trykker E på den, og så går ind, bliver den så grøn? Jeg ved det ikke. Nej, det er jeg rimelig sikker på, at den ikke gjorde, for jeg gjorde det nemlig på mig selv. Jeg havde sat den til, at den skulle være rød ved næste player, også da jeg var traderen. Fordi jeg havde regnet med, at det skulle være nogen andre end mig. Men ja, så det virker ikke. Nå. Ah, så er det nok meget godt, at jeg ikke tog chancen. Det var meningen, jeg havde tænkt mig at skyde E, gå ind, og så teleportere tilbage, og så snipe jeg fra toner. Wow. Nope. Heldigvis gik det. Gik bare ikke helt så godt. Jeg har fundet guldplokken. Okay, nu tager den op til at teste med det samme. Hvorfor finder I den altid så hurtigt? Det er sådan lidt af traderen. Nej, det er jo bare godt. Ja, det er godt, men for os ikke, men for traderen er det i forhold til, at man har ikke så mange chancer. Altså... Jeg er detektiv. Okay, jeg er innocent. Det er jo et rigtig godt tidspunkt, at folk i alle. Det er jo, mens vi spreder os alle sammen ud for at finde og skyde guldblokken. Jeg tror, det er Andreas den her gang. Hvorfor? Bare et skud i tåen. Jeg kan godt gøre det, som det er. Yeah. Skal lige have de andre med? Eller har vi ikke brug for vidner? Nej, han er grøn. Vidner? Åbenlig døren. Ja. Tak. Så Jonas, han er grøn. Jeg falder ned lige nu. Jeg kan mærke det. Og sluk døren. Han er også grøn. Rasmus? Jo, yeah. Rasmus? Ja. Hvad er så roligt nu? Rasmus er grøn, det er Andreas. Jeg kan høre en C4. Oh. Det er Andreas. Hvad er det? Find Andreas. Det er mere den. Pas på snipersårene. Jeg har ikke købt... Er det Andreas der? Ja, det er Andreas. Oh my god, han vil have stedet løbe ind i neder. Det tør jeg ikke. Nej, fordi han er boobie-shirtet neder. Ja. Nu, ja, det er mere bomben. Ja, ja. Au, for helvede da. Han har kastet en granatesvin. Find Andreas. Ja, det er mere bomben, dreng. Vær rolig. Andreas, det er også der vinder, hvis du kommer. Kom. Jamen igen, han har altså også 4 minutter. Næsten. Og det er jo som sagt Andreas. Ej, der er smoke dernede. Var der en af jer, der kastede den, eller hvad? Jeg har ikke kastet den. Nå, det var også Rasmus. Så bare det er rart at vide, at nu ved man, at de andre de er gode. Ja. Kraftedeme. Altså, det er, at vi har taget fejl og lavet en eller anden form for fejl, så det er Christian. Kan du ikke lægge sådan en health-maskine? Nej, jeg købte min mit våben her, den er meget sådan. Okay. Pas på, at han ikke kommer i den random sted, for jeg ikke forventer. Okay. Ja. Men jeg tror, han kan komme over ind i de der trader-rum der, og så komme rundt der. Ja, nej, fordi jeg er retarder. Du hopper ned i lava. Jeg troede, jeg kunne komme op på den der tennis, men det kunne jeg ikke, så jeg døde. Fuck, hvor godt, mand. Imponerende. Det der, det var min trader-runde. Yeah. Men skal vi sige, du er nok på første opgang, eller hvad? Jo. Og så optager vi igen. Åh, ja. Kæft noget fail. Yes. Det var super, og det var fyldt med fails, så det var imponerende. Ja. Tak fordi I så med. Yes. Og like og subscribe for mere. Så ses vi næste gang. Hej.